til CSGO Gaming her, og i dag kommer jeg med en video, hvor jeg vil hjælpe jer med at installere Pixelmon til 1.6.2. Jeg har nemlig selv haft svært ved at installere det, og så lad os bare komme i gang. Først gå ind og trykker på download, ind på Pixelmons hjemmeside, som jeg har et link nedenunder. Så henter I den, der hedder link 1. Venter 5 sekunder. Og så er den hentet. 2 sekunder, så vil jeg lige have, jeg skal sætte en kode ind åbenbart, men det er ikke altid den vil have det. Så ja. Sådan der, og så siger vi download. Så tager den lige lidt tid, så går vi tilbage til Pixelmons hjemmeside. Forlad den side. Så trykker vi på Forge. Så henter den en modloader, som hjælper med at installere Pixelmon til vores computer. Så skal vi lige vente 5 sekunder mere. Og så er den også i gang. Og så imens det lige sker, så er det en god idé altid lige at slette jeres .minecraft, som er her. Hvor I trykker sådan her. Command A og så Command V. Add data. Så sletter I den her, fordi hvis I andre mods, så vil det måske ikke være komfortabelt med det, så vil det ikke virke. Nu står vi Minecraft op igen, mens det andre lige bliver hentet. Lukker jeg lige ind. Så tjekker vi lige, hvor langt de der er nede. Mine 2 downloads. Forge er færdig. Det er godt. Vi installerer den lige om lidt, når min Minecraft lige har åbnet. Og Pixelmon er også færdig lige om lidt. Så det er fint nok. Det er ikke fordi det er det mest sværeste, men jeg har haft virkelig svært ved at få det til at virke. Og jeg ved at andre, som jeg også kender, også har svært ved det. Så venter vi lige færdig. Og der kommer også videoer med det inde på min kanal, og jeg tænker på måske at lægge min single let's play lidt ned, og så starte det her op sammen med en anden, som en Blockmeister eller en eller anden. Håber han vil være med til det her. Og så er jeg logget ind, og så starter vi lige 1.6.2 op, inden vi installerer Forge. Det skal man gøre af en eller anden underlig grund. Men det tager heller ikke lang tid, så det er fint nok. Og så er det installeret. Og så trykker vi højreklikker vi på Forge, open med Java. Og så trykker vi install client, ikke server, det er hvis du skal lave en server selvfølgelig. Så install client, OK, så er den installeret Forge. Nu skal vi bare lige vente på den der, Pixelmon. Og så extract her. Og så nu har han lavet et folder herover. Så skal vi lige fjerne den der, og den der, og den der. Så skal vi ind på .minecraft igen. Og det gør vi her, og den er der. Og så trækker I bare de her 2 filer, der er inde i Pixelmon, ind her. Og I skal ikke putte dem ind i en mappe. Det har jeg gjort, og det var det, der var fejlen. Du skal bare putte dem her ind i .minecraft. Ingen nogen mapper, bare ind her. Og så har vi installeret Pixelmon. Nu starter vi lige vores Minecraft op og tjekker om det virker. Edit profile. Og så Forge. Save profile. Så lukker den ind. Og så kan I se at vi har 4 mods installeret. Pixelmon. Så skal vi lige lave en singleplayer verden, bare for lige at tjekke det. Den skal lige starte op med at tage det. Det kan godt tage lidt tid. Det kommer an på din computer. Okay, så kan I se her. Charmander. Så trykker jeg bare R. Så får jeg Charmander. Tak for at I så med. Og det her var så en tutorial på, hvordan I installerer Pixelmon.